Hej der. Så blev det den 6. december. Og inden jeg går i gang med chilikalenderen, så vil jeg lige fortælle en lille sjov historie fra i går. Danny han havde fløderammen med. Og så, da vi havde siddet og snakket lidt, så blev jeg så begejstret over, at vi skulle have fløderammen, da han fortalte mig det. At jeg sprang op af sofaen og bankede hovedet lige op i en lampe. Og som I kan se, så smadrede jeg simpelthen pæren med hovedet, men man står lige sådan bagefter og tænker, bløder det, men heldigvis så gjorde det ikke. Men lad os få gang i chilikalenderen i dag. Og så sidder den herinde, som en nummer 6'er. Og meget passende er det nummer 6. Så det er jo stille og roligt i dag, kan man sige. Der er ikke så meget egentlig at sige i dag, enten, men jeg synes stadigvæk, jeg er imponeret over, hvor godt Danny han håndterede det i går. Det tager jeg hatten af for. Jeg siger, han var lidt presset bagefter, men han var god til at holde mine. De her 6'er, de er virkelig lækre. Det er lækker. Og så er det ikke stærkt. Lige så godt. I morgen, der tror jeg, jeg har en gæst med. Det er faktisk Dannys fødselsdag i morgen. Så jeg tror, jeg simpelthen ikke kan logge en af gæsterne ud til hans fødselsdag til at se, hvad der er ballonen sammen med mig. Men jeg har ikke så meget mere at sige i dag. Det er hyggeligt, at I kigger med, og jeg er rigtig glad for hver eneste, der kommer med en kommentar, eller synes, at det er underholdende, for jeg synes virkelig, det er sjovt at lave det her. Så vi ses i morgen. Jeg lige